Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. What is up, all you sexy motherfuckers, og velkommen til vlog 054, og glædelig jul, eller i hvert fald glædelig december. Det er blevet december måned, vi har første søndag i advent, og det betyder, at vi skal have plukket hul på noget mere hverdagsvlog. Det her, det er 054. Jeg er lige nu foran Amors Port, AKA, nedkørselen fra mig, Daniels P-kælder, som Daniel, det betyder, at jeg overbesøger Daniel, jeg er på Sjælland, fordi at jeg er blevet booket til noget show herovre i morgen, og så tror jeg over i god tid, jeg har også været hos Mads, alt muligt pisse ligegyldigt. Det korte og lange er, at det her, det er den famøse P-kælder, som mig, Daniel, han bare har fortalt mig en masse om. Det viser sig så, at den ligger sådan cirka, det ved jeg ikke, 4,5 km væk fra hans bolig. Fanden er det smart ved det? Så Daniel var sådan lidt, nej, men vi kan bare lige gå over til bilen. Nej, vi kan sgu da ikke. Vi kan tage en Uber over til bilen. Er du sindssygt langt væk? Nå, det er pisselig meget. Det er fredag den 2. december. Vi lige går over midnat, så nu er det den 3. december. Og egentlig, så snakker mig og mig Daniel om bare ligge i ske og hyggeligt. Se en film. Så skrev det pik ud til David Eberg, og så var der jo to muligheder. Enten at være Tudemarie, eller at møde op på Retro i Helsingør. Hvad gør vi så? Vi møder op på Retro i Helsingør. Så lad os bare lige starte ud med, at vi lige... Lad os prøve at se, hvad Retro i Helsingør... Lad os prøve at se, hvad det kan. Lad os se, hvad det kan. Jeg har sat hele vejen på vej her til Sverige og tænkt, hvordan fanden åbner vi den her vlog? Nå, forresten, hej, velkommen til Sverige! Men det sker simpelthen ved, at det her, det er jo kraftedeme lige så meget danskertræf, som at tage og komme i syltfærgen og forvente, at der ikke er nogen, der forstår, hvis man siger tissekone. Det er der også rigtig mange, der gør her. Og det, der sker, er, at der er nogle danskere, der puller op ved siden af os, og en af dem er cirka 1,5 meter højere end jeg er.
Og så lige pludselig hører jeg den blideste røst over ved siden af, der siger: skat, tag lige din jakke på. Og så kigger jeg over, så står der bare en sød pige med like 12 kilo slik i favnen. Og det viser sig, at ham er psykopaten, som jeg ikke engang ved, hvad hedder du? Kasper. Det er Kasper. Kasper har lige knaldet 2.000 svenske af på fucking blandt selv slik, mand. Er du sådan? Jeg følger jer på YouTube. Og du følger os allerede på YouTube? Ja, det gør jeg. Ah, smask mig lige en af dem der, mand. Fedt. Så. Hold kæft, det er det sjoveste i hele verden. Og jeg præsterede, det der faktisk var grineren, det var, at jeg præsterede at rive min kasket op samtidig med, at jeg grinede. Vi er, ærligt, jeg har ingen idé om, hvor fuck vi er. Jeg ved bare, vi er i Sverige. Vi er Jyllinge. Ja, Hyllinge. Ja, for Jyllinge er Danmark. Ja, det er på Sjælland. Og indtil videre har jeg set 4 patruljevogne og 2 lækre lysårede piger. Vi kører rundt derinde stadigvæk. Ja, politiet de ligger bare cruiser rundt her imellem, så lad os prøve at se, hvad fanden det er, det kan. Og om vi kan nå at få et eller andet med, fordi vi skal tilbage til Roskilde og spille en julefrokost. Så lad os lige prøve at se, om ikke vi kan nå at få et eller andet action med her. Ellers så har mig Daniel lovet mig, at det ved jeg ikke, han prøver at komme op og slås for politiet eller andet. Der skal i hvert fald ske et eller andet til vloggen, så vi ikke har kørt forgæves. Så here we fucking go. Der var fucking en, der rev bagkuffangerne af sin bil herinde, mand. Fuck, hvor sindssygt, mand. Kan du huske dengang det der skete, mand? The fuck? Jeg tror lige, den skal have et dask mere herovre, homie. Hvor kører du, mand? Altså, den har aldrig rigtig siddet i den side der. Ah, det er sgu lige meget. Ja, telefonen er for os. Det der spørgsmål, det er, hvad har fået flest tæsk? Bilen eller telefonen? Jeg tror telefonen. Ja. Det der sker, det er, at han kører fort, så du ved selv, når sådan noget der sker, kan man bare lige give det på dask, så er det klar igen, mand. Ja. Så er derfor, jeg selv kører fort. Forresten, jeg har fundet Dennis. Ja. Fordi, som jeg har sagt før, og jeg siger det gerne igen, hvor godt folk er, kommer godt folk til. Så derfor så kan jeg altid gå lige på Dennis. Så ved man, der er sådan lidt, hvad hedder sådan noget, rygstøtte her. Lidt fucked uphed. Lidt fucked uphed. Men det der sker, bare lige for at give en update her. Det er, at jeg lige er hooket op her. Det er Lindstruk Service. Jeg har ingen idé om, hvad fuck det er, jeg reklamerer for. Det kan godt være... Det er mit arbejde! Nå, for helvede! Jeg skulle lige sige, det kan være alt lige fra Dennis' arbejde til nogen, som, det ved jeg ikke, laver noget menneskehandel over grænsen eller noget. Det kan vi vel også godt? Det vi kan fuck det, altså, det finder vi ud af. Det der er ved det, det er, at vi har fundet lokationen. Vi er nået frem, og det eneste positive, jeg har berettet, det er, at Dennis han har købt en rigtig, rigtig stor energidrik til mig. For der er fucking meget polisan, der bare stille og roligt ligger og kører rundt. Der er 7 indtil. Er der 7 patruljevogne? Jeg har ikke set så meget politi samlet på ét sted siden sidst jeg havde 6. Er det civil? Ja, okay. Der kører, og der er 2 der. Og der holder en politibil derovre, der er lige en, der kører rundt op. Der holder en der. Fuck, der holder en der. Aten, mand. Det er altså fucking fedt, det er. Altså, konceptet er jeg mega vild med. Jeg kommer helt sikkert igen. Jeg har også været knald på. Jeg ved ikke, om vi har sådan en lysbattle, mig og dem der. Polisen. Det jeg bemærker, det er, at den transporter, det er det, man kalder en common rail motor. Man kan høre den på den blide dieselgang i motoren. Og den er klik. Ja, den er klik, og ikke så gok. Men der er nogle OK fede maskiner til stede her, og der har jeg sendt mig Daniel ud og lige lavet noget B-rulle, så det håber jeg, at vi kan få med, om ikke andet. Jeg ved ikke, om det her det er... Jo, The det er Civil... Også, det, er det er The Civil Rossers. So I got a zoom. They tryna talk, they not in the room. I've been so real, I'm dead to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they running on fumes. Told them way back, it's something new. It's me and them, you gotta choose. I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, I don't got the time. Cross on my T's and he dot in those eyes. Don't take offense if I do not oblige. I can't belabor like none of these guys. They hit me once and I'm cutting the ties. I was so low, but I'm back on the rise, it's real. Jeg tror sgu, jeg er nødt til at lige gå ud og se nogle biler eller et eller andet, fordi et eller andet fucking crap skal vi have i kassen. Indtil videre, der er vi egentlig bare kørt til Sverige for at sige ej til Dennis, fordi det virker en lille smule åndssvagt. Men vi har det altid sjovt med Dennis, så det skal nok gå.
Ja, det ved jeg ikke. Nu skal vi lige se nogle biler, tror jeg. Ja, så det må være vejen. Skal vi tage drifterne? Ja, lad os lige prøve at gøre et eller andet her. Se, det der koncept er jo hammerfedt med bare at køre bilen op og parkere sådan der. Ja. Jeg kan fornemme noget fest herovre et eller andet sted, så det næste må være, at det går vi over og tjekker ud. Altså, alle virker til at være danskere her. Jeg ved ikke, hvor fuck det er for noget dansk. Størstedelen af dem er. Er det det? Ja. Sindssygt. Er det her festen her, eller hvad? Ja, ja, ja. Hvad sker der, Jungs? Det der er så sindssygt, det er konceptet her for mig. Det virker nærmest som sådan en drive-in bio på den måde. Folk bare, du ved, parkerer i bilerne, sidder og holder hinanden lidt i hånden. Og nu er det ikke for at pege fingre af dem. Husk, nu er det stemningen, min ven. På alle plan er det her det fucking dummeste, der er sket i lang tid. Jeg tror ikke, politiet er så glad for at gennem kompliment. Jeg er klatcher. Er det gejsigt? Tror I, det her det kan noget? Er det her noget, der giver respekt heroppe i højlandet? Vi sidder alle tre med julehud og hører julemusik. Er det rigtigt? Ja. Hvad? Hvor med min julehud? For satan, mand. Det er også okay BMW, det derinde. Ja. Er det ikke flot? Ja, det er fedt nok, mand. Er det leaset? Bror, det er fandme det mest reelle, man overhovedet kan gøre. Det er bare at starte ud. Har du set min fede BMW? Jeps, den er leaset. Men det ændrer ikke det faktum, den er stadigvæk ikke billig at lease. Det er det. Og det er det, jeg siger hver gang, vi snakker leasing. Ikke? Og jeg siger det også, når vi snakker BF Lifestyle. Det skal vi lige huske. Ja, ja. At jeg har ikke råd til at lease en Lamborghini. Jeg har sgu nok heller ikke råd til at lease sådan en slæde her. Det er farmads. Ja, det er fars. Det er fars. Ej, det er det. Okay. Jeg skulle lige til at sige, der er døden sgu lige ud. Mit navn står i forhånd. Okay. Er der nogen, der er ikke noget på noget strip eller et eller andet? Det er simpelthen det dummeste i hele verden, det er at komme herover for at lave content, og så kommer vi kun lige til politiet her. Hvad var det for et kompliment, I ikke ville tage imod? Hans skæg. Er der noget flot skæg? Ja, jeg blev sgu sur over. Er det rigtigt? Ja, jeg komplimenterede hans skæg. Det var bare nødt til at alle betjente, der var der. Hej, Gås. Er du godt? Ja. Så, hej. Hvad så, mand? Jamen, jeg er ked af det. Jeg er kommet i sådan en lortesituation, hvor at jeg landede hårdt lige det politiet kom, så nu er jeg nødt til bare at gå rundt og snakke med folk, fordi vi et eller andet content skal vi have. Det er det ikke rigtigt? Hvad fanden? Fortæl mig lige et eller andet om den spand. Hvad sker der der? Er det fucking slik? Det er mit slik. Er vi enige om, den spand uden pis vejer mere, end du selv gør? Kan jeg få et stykke? Sindssygt, man. Jeg tager lige en de sure. Men er det her en ting? Det er slik i Sverige. Det er vildt for små. Er det sådan noget med, at man tager et svær, så køber man lige noget slik? Fordi jeg mødte en makker. Jeg siger dig ikke. Ham, der står lige der, ikke? Han stod tilfældigvis det her. Jeg er nødt til at fortælle, fordi vi har lige filmet det. Biltrap og slik. Det er det, der er her. Dengang jeg stod derovre, der sagde jeg noget, som jeg tager lidt i landet igen. I er også danskere, ikke? For da jeg stod herovre, der sagde jeg, Sverige er tydeligvis slik, biltræf og gode damer. Men nu viser det sig, alle de gode damer her, det er vores. Det er danskere. Så det er fisk i en hornlyk, mand. Alt det der med svensker flikker, det passer ægger en skid. Er din riv? Du har lige pimpet det der, må jeg lige komplimentere. Fordi bror, vi kommer også rigtig meget rundt til træf og sådan noget. Det her, det er første gang, jeg har set nogen, der har pimpet nakkestøtte stængerne i sin bil. Ja. Kæft, hvor er det godt. Hvad hedder du, må jeg lige spørge om det? Lærke. Lærke. Lærke, som har pimpet nakkestøtteholderne. Og det er fedt, fordi det vil jeg ved på, at der ikke er en eneste, der ser den blog her, der har set før. Det er sindssygt. Det er jo totalt revolutionerende. Har du også skiftet til vinterdæk for at køre herop, fordi du tænkte, svenskerne de går helt op i ligningen? Jeg havde skiftet inden, okay. Men jeg vidste godt, at vi... Skodaen, jeg kom i, der er stadig sommerdæk på. Mener du det? Ja. Jeg har ladt transporteren fucking holde på Amager, fordi jeg fik at vide, at heroppe der er de bare sindssyge. Åh, oh, for helvede da. Nå, men det var så langt her, de nåede at drifte indkøbsvognen, inden at de... Åh, oh, for helvede. Det er ikke en af dem, hvor du har betalt... Hvad? Nå, ja, okay. Okay. Jeg skulle lige til at bruge argumentet, at han har skulle betale en 10'er for at gøre det der, og så er det en eller anden, der har bort lortet ud og nakket. Hey, Lærke, prøv lige bombe mig lige et stykke slik mere, mand. Ja, det er simpelthen totalt lav blodsukker her. Jeg vil gerne lige vise dig noget på min bil også. 100%? Jamen, for helvede, Lærke, vis dig slæden, mand. Okay. Det er klar. 100%. Nej, jeg har sådan en tabby-ting i. Okay. Begge okay. Sider på Instagram. Nu skal jeg sætte ned med fulde Lærke, det er helt 100. Altså, skal man bare holde den op, så eller? Ja, du kan bare køre den op og finde chip. Det skal være. Kan det noget? Kom den her? Ja, den går der. Ah, men for satan. Ja, oh.
Lærke! Lærke! Jeg siger allerede nu, I går. Jeg er nødt til at lige gøre sådan her. Fuck nu lige af, mand. Lad os lige følge. Og lad os så lige... Ej, så... Absolut første fucking billede. Prøv lige... Oi. Jeg siger bare lige til jer, guys. I kan lige så godt bare så få knuppet jeres telefon op i det pis der. I kan lige så godt komme i gang, fordi... Ah, du er sindssygt lærke. Eller du får følger. Altså... Er det billede af røven eller noget? Altså Lærke, man lige, kan jeg lige spørge, det der tøjkoncept, er det noget, det tror du ikke på? Nej. Du er sådan, tøj, det bruger jeg ikke. Nej. Her kommer noget, du kan lige bekræfte eller sige, at jeg tager fejl. Jeg tror, du har det med tøj, ligesom makkerne derovre, de har det med tag på biler. At de sådan, hvis man bare undlader lortet, så er det sommeråret rundt. Yep. Stærk. Prøv at Lærke, det der kommer til at ske, det er, at din Instagram, den sætter jeg ind lige her. I den her video, og så flotter vi dig for sindssygt. Jeg forventer, at alle primære drenge, lad os lige være ærlige, der ser den her vlog, lige går ind, følger Lærke, og så lad os bare kommentere på det første billede, der ligger derinde af Lærkes røv. Lad os skrive et eller andet flatterende. Flot røv, lækker kulør, et eller andet. I finder selv på det. Jeg tror, jeg går ind senere, og så kommenterer jeg, god slik. Og alle folk vil tænke, at jeg er det klammeste svin, indtil de ser vloggen og fatter, hvordan det hænger sammen. Ja, lad os lige køre en mere der. Ja, tak. Nå, prøv her, Lærke. Lad os lige lave en af dem der, du er fucking sjov. Jeg tænker mig nu at gå og køre et eller andet pisse af på dem der med cabriolet. Hvis jeg kommer op og slås, forventer I piger lige kommer, og jeg har min ryg der. Jeg ikke smadre dem. Kom her. Nå, men det var Lærke og hendes homies. Det her er vitterligt, det vi er nødt til at gøre, fordi jeg ikke skal en skid herude, så vi er nødt til bare gå rundt og snakke med folk. Og på et eller andet tidspunkt er nogen, der ikke gider at snakke med, så får vi sikkert tæsk. Boys! Jeg har ikke, jeg er ærligt, jeg har ikke mødt en eneste svensker herovre endnu. Jeg aner ikke, hvad der sker. Er det føler jeg heller ikke. Men også kun der dansker her. Jeg har på fornemmelsen, at vi har det sådan lidt ligesom, at nu har Sverige prøvet på indtag også med deres IKEA-lort, nu indtager vi Sverige. At det sådan lidt, det føles. Det har du meget ret i. Er ikke rigtigt? Ja, ja. Må jeg komplimentere jer for, nu filmer jeg lige lidt noget, må jeg komplimentere jer for konceptet af, fuck tag i det bruger vi ikke. Ja, selvfølgelig. Jeg har lige kørt den sygeste joke, det er ikke et joke, men sammenligning med jer, og så hende pigen, der sidder derovre, fordi ja. At hun tvang os. Lærke tvang os til at følge hende på Instagram, okay. Og der var bare kun halvnøgne billeder. Så siger jeg til en, siger, prøv at Lærke, jeg føler lidt, du har det med tøj, ligesom drengene derovre har det med tag. Du ved, hvis man bare undgår tøj og tag, så er det sommeråret rundt, ikke? Ja, ja. Jeg har sagt, skulle jeg nogensinde have en Capri i Danmark, så har jeg aldrig taget over. Aldrig, det kommer aldrig til at ske. Så heller en stor jakke, ligesom min boys er, de har, man. Fuck det. Prøv med en stor jakke, mand, og så bare cruise med stil. Nå, jamen, jeg skal ikke forstyrre længere, mand. Fedt lige at sige hej og fyre endelig op for musikken. Det var chill beats, det kan vi godt lide. Haha, Can Kia. Hvad fuck er det for en Kia, det der? Can Kia. Ja, hvad er det for en Kia? Pas! Is that a Kia? Hey, boys, jeg kommer lige og forstyrrer her. Er det her, hvad fanden er det her for en Kia? Det er en Kia Pass. Ja. Altså, lad mig lige spørge noget. Er det en Kia, der kan noget, eller er det noget, hvor man har sat noget hood scoop på, for at jeg skal stå så forvirret ud? Altså, jeg skulle til at sige, hvis vi kigger på mærket derovre, så er det en Subaru. Hold nu kæft! Hvad fuck er det her for noget fucking ninja-pis, mand? Prøv at gå. Jeg lagde mærke til noget nu. De der piger, de kiggede på mig og lavede den. Hold kæft, en idiot, mand. Jeg hader jer for det move der, men det var lidt cool. Åh, hej piger forresten. Hej. Alvel. Ja. Står I også bare lige og hænger lidt ud? Jeg er virkelig ked af det her, men jeg er simpelthen nødt til bare at stikke mit kamera op i fjeset på folk, fordi der sker ikke... Der sker ikke en skid, ikke? Og nu er vi kørt herover for at få noget content i hus, så vi er nødt til bare at snakke med folk, fordi det er cirka det, der sker. Og nu prøvede vi på at overtale nogen til at lave drift i en indkøbszone, og det så I jo selv. Det var cirka 4 gode sekunder, ikke? Altså, og så var døde det lidt. Hvor er I fra? Lidt kø. Ja, okay. Ja. Har I mødt nogen som helst svensker herovre? Nej. Er det ikke sindssygt? Kun over i supermarkedet. Er det ikke fucked up? Du ved, vi tager til træf i Sverige. Det eneste svenske, der er her, det er fucking politiet. Det er fandme der, det er fandme Daniel. Må jeg lige spørge om noget, fordi det er et nyt koncept for mig. Det er første gang, jeg har. Har I købt slik? Jeg har i Sverige. Ja? Det er som om alle folk vidste bare, at skal du til Sverige, så køber du slik. Men skal op i det der fly der. Der er hvad? Der er sådan et fly ude ved motorvejen. Jeg kan ikke huske, at jeg har det lidt opad. Og hvad er det, siger du? Det er et fly, der kun er med slik. Med blandt selv slik. Der er et fly? Med blandt selv slik ind i. Det er sådan en turist, fordi hun... Hold da, jeg skal lige se på din veninde her. Er der et fly? Ja, det er rigtigt. Okay.
Det er bare fordi, der er nogen... Jeg vil ikke sige for meget, men der er nogle fucking pikoder, der lige har fusket mig med en gear her over til højre, ikke du ved. Så jeg tager den lille stille og roligt med, hvor meget jeg tror på. Okay, der er et fly, hvor det eneste koncept er, at man køber blandt selv slik i det. Okay, ja, det der. Prøv at se, hvad der lige sker her, ikke? Så fucking... Mig Daniel, han står bare lige stille og roligt, mand. De kalder ham Dr. Google. Står han lige i baggrunden der, så han lige klar. Hvorfor fanden var du der ikke, da jeg troede, det her det var en fucking Kia? Det ved jeg da ikke. Ja, okay, fair nok. Jeg var der rundt om min B-rulle. Nå, for helvede. Det er faktisk nok endnu en gang møder vi pæne piger i Sverige, og det er meget vigtigt, det forstår I ikke helt. Men det er fordi, jeg i starten af vloggen, der sagde jeg, at det eneste Sverige, de åbenbart kunne hoste op med, det var blandt selv slik og gode damer. Og så viser det sig, at alle pæne piger, jeg mødte indtil videre, de danske. Så det er også fint. Jeg har også til politiet på noget af interessant over. Ja, der er nogen, der står grillet fra. Og grillet? Ja. Der er fra en eller anden. Det er en olietøndmærk lort. Det er det mest hjemløse, jeg nogensinde har. Det er jo svært. Det er sgu da vores fucking yndlingslandmand, ikke? Hvorfor sidder du ved siden af? Det er sgu da min yndlingslandmand. Hvad så? Kør det. Hvad? Kan du de pikkoder her? En lille smule. Hvad? En lille smule. Ja, det er sgu slut nu, det er da helt sikkert. Hvad er fucking... det sagt op, hva? Ja, hvad fanden er jeg sætter de Kia-emblem på, ikke? Det får narfjenden. Jamen, det, og det virkede. Ja, tydeligvis må jeg være fjenden, for jeg var totalt narret, mand. Kan jeg lige høre, har I mødt nogen svensker indtil videre? Ikke rigtigt. Ikke over politiet. Nej, lige præcis. Og igen, nu kommer vi til det. Jeg startede vloggen her ud med at sige, at det eneste Sverige var leveringsdygtige i, var tydeligvis billig blandt selv slik og gode damer. Og indtil videre vil jeg godt bare lige sige alle, og her er du inklusiv, rolig kæreste, jeg vil ikke slås, at tydeligvis, så har vi jo endnu en pæn pige, der er fucking dansker. Er du landmand eller noget egentlig? Nej. Nej, nej. Det er sat med. Er du stadig landmand? Deltid. Jeg studerer jo. Åh, for helvede, ja. Sindssygt nok. Nå, men så har du sgu da fundet kærligheden, for helvede. Landmanden har fundet kærligheden. Langt om længe, langt om længe. Hvad siger du? Jeg siger langt om længe. Langt om længe. Det er fandme cool, og tillykke med det til jer begge to, for fanden. Ah, hold kæft, mand! Hvad? Holder der bare en røvfuld bier i en RS6'er her? Er det standard herovre? Det har jeg godt. Jo, jo, kom nu lige herover, mand! Lad os nu lige se den jagt der. Den jagt, den er herfed. Kom lige herover. Jeg filmer mig selv. Fuck nu det. Er det din bil? Ja, det er det. Er du, jeg så filmer mig selv. Er du den vildeste gentleman i verden, der bare siger, hey piger, I sidder bare foran og ser godt ud? De prøver. Hold kæft, jeg elsker ham her. Ham er jeg godt. Jeg lader ham være anonym i går, men han får alle vi andre til lige nogle fucking pikkoder, for det er det mest gentleman-træk i hele verden, det der. Det mener jeg. Hvor er det sindssygt. Hey piger, bare sæt jer foran, det er fint nok, så kan I lige få varmen på der. Er det en R6? Nej, det er en S6. Hvad er det så, en B8? Ah, hvad er det? Nej, bare politiet værer os væk fra området. Mener du det? Ja. Det er lidt tørt, ikke? Jeg er lige blevet ringet op af min kammerat. Er det rigtigt? Ja. Nå, men jeg er med Daniel. Daniel vil skide politiet. Vi er blevet bedt om at flytte. Nå, men vi filmer lige alle folk, der panikker væk herfra. Kan få en lift lige? Det jeg hører, det er... Jeg hører dansk dialekt overalt, der panikker, fordi at politiet åbenbart nu har sagt, at folk skal forlade området. Okay, her overtager de chill nok. Alle panikker undtagen jer, I er bare sådan... Ja. Ah, smart. Den får vi noget. Ja. Nå! Vi har ikke så travlt. Nej, så er jeg sgu... Den står nede i den anden ende af pladsen. Okay, ja, modtaget. Modtaget. Og nu kommer du også lige med på videoen. Ja, selvfølgelig. Ja, der er en svensker, der altså, har syntes, at en dansker ikke har kørt ordentligt. Og så har han hoppet ud af bilen og givet ham skalle. To skaller. Der stukker ham nogen på hovedet. Seriøst? Ja, så har de kørt til Danmark, ringet efter politiet. Og vil det for alle, der er her. Hvad skulle konceptet være over at køre til Danmark og ringe til politiet? Jamen det er jo fordi, der er ude noget vold, jo. Der er ude noget mod vold mod ham, og så... Amen. Altså... Ja, fordi han er ondt i røven. Okay, jeg skulle til at sige noget, der blev lidt tyndt der. Jeg skulle til at sige, så tag dig lige to skaller som mand. Okay, det er måske også relativt skøjet at få to skaller, men igen... Det er også lidt at ødelægge det for 500 andre mennesker, fordi at han ikke lige... Altså, han kører til Danmark. Jamen, jeg tænkte også, hvis det er fordi, du vil anmelde det, så må du jo blive her. Præcis. Sådan at politiet bare, ligesom kan... Jo, han blev bare sur. Sagde du lige, man må håbe, hans mor har et godt skød, han kan trøste sig i. Altså, en ting er helt sikkert, det siger jeg lige til mig, det siger jeg til vloggen, vi skal helt sikkert her til en gang til. Fordi at det er jo noget helt andet end fucking Danmark. Det var meget videre næste lokation. Jamen, problemet er, at nogen af os skal fandme ud og spille musik. Hvad? Det var meget federe, Thomas. Ja, det tror jeg gerne. Har du en søster?
Ikke en du kender, men ja. Nå, det er bare, du har lånet et sminkespejl. Okay. Jeg havde ikke lige opdaget. Det er mig. Jeg skulle lige kigge. Det skulle du forholde din lillebror, mand. Der bliver bare skudt jokes overfra. Det er fucking stærkt, det der. Har du ikke en transporter? Jeg har en transporter. Den står hjemme hos mig. Og den står på Amager hjemme ved Daniel, fordi at jeg hørte jo, alle folk var sådan, vinterdæk, svenskerne, de går fucking op, ikke? Og jeg kører på 20-tommer alu, ikke? Altså, det er ikke en bil, hvor politiet kigger på og tænker, kunne der være vinter? Nej. Politiet, de kigger ikke engang på den der og tænker, der er eddermame en bonus lige der. Jeg kan godt huske den der video fra den der demo, jo, der, hvor du blev stoppet af ham. Ja, for satan, mand. Men hvordan kan det være, at du lige stopper mig? Hvordan kan det være, at du lige præcis stopper mig? Det er tilfældet. Okay, så da du så noget i en lovlig demonstration, der tænkte du, det der, det nakker jeg ad med mig senere. Og jeg ved udmærket godt, at jeg er blevet pillet direkte ud, fordi jeg lige har stået og brokket mig og sagt min mening ned til din kollega. Nej, jeg så dig tidligere, du var en af de meget, meget få, der lyttede. Og det var fordi, at det er det, man gør i en demonstration. Nej, det er det, du mener. Så du mener en demonstration, der går man normalt stille rundt og bare smiler til folk? Jeg lover dig. Var det jer, der grillede, eller? Ja, for helvede, med han. Det her i går, det er det fucking mest jyske, jeg nogensinde har set, og der kan det ikke en eneste af jer, der er fucking fra Jylland. Jeg er fra Herning. Er du det? Ja. Er det din grill? Nej, dog ikke. Og så giver det ikke mening, det her. Det var... Det er nok den hurtigste parkering på en autotrailer, jeg har i mit liv har set, det der. Hold da kæft, mand. Jeg vil ærligt i går, så vil jeg donere min højre knæskal for at prøve at se det her setup i Danmark. Du ved, jeg vil bare gerne se politiet komme ud til en eller anden parkeringsplads foran Kolding Storcenter, hvor der bare var 500 mennesker, der lukket ned sådan her, og biler, der var kørt af trailer og sådan her. Bare for at se politiet lave en, hvad fanden i helvede er det, der foregår. Men det er åbenbart... Ja, så altså, er vi alle sammen vanvidsbilister. Ja, og det er jo det. Ja, det er man nemlig ikke her. Men det, der jo er ved det, det er... At, som jeg har sagt tusind gange før, har du 500 mennesker, der står og hygger sig med sådan noget her, så har du 500 unge mennesker, der ikke er ude og fucking smadre hinanden, eller stikke hinanden ned, eller tage stoffer. Og det er det, jeg synes, Danmark bliver ved med at glemme, og jeg kunne godt forestille mig, at det er lidt af det, Sverige har forstået. Du ved, at de tænker, jamen prøv at så laver de ikke ballade andre steder. Problemet er så, når der så er en eller anden, der får to skaller, så har du lidt problemstillingen, ikke? Igen, det er jo det her, der ligesom er i det game her, det er, at vi aner ikke, hvad fuck der venter os. Skulle lige dele visitkort ud? Ej, du er så vild. Vi aner ikke, hvad fuck der venter os, når vi tager til sådan nogle ting her. Nogle gange så er det fedt, og andre gange så er det... Ej, lad os lige se den her skamstive op. Så skal du se Rosenborg. Jamen, det var den, jeg lidt var på vej ned til. Altså, jeg vil fucking gerne lige gå over og prøve at spørge det svenske politi om et eller andet, men jeg ender garanteret med at blive fucking anholdt. Og det er lidt skidt, fordi jeg egentlig skal ud og spille en julefrokost. Hvis du bare lige kan give mig et par tricks, så skal jeg nok overtage jer. Er det en fucking Mondeo rustvogn? Jesus! Får mig lige fucking opdateret her. Hvad er det, der er sket her? Jamen, der var træffer inde, og dem, der var så var her allerførst. Ja. Der ligger der en Volvo, der snor rundt herinde, og så kommer der, der holder biler på alle indgangene her. Ja. Så de kunne ikke komme ind. Så tænder Volvoen bare lige pludselig blinkende, og så kommer den bare flyvende ind over kantstenen. Ja. Bare direkte ind foran dig. Og så hopper de bare ud og flår dem ud af bilen, og så bliver de gennemtækket. Og han der så kører, han har ikke kørekort. Ja, okay. Og det er jo igen fair nok. Ja, ja. Altså, der er jo ikke noget der egentlig ikke er. Nej. Altså, de gør deres arbejde. De faktisk, altså, de sidder ret rundt og snakker med dem også. Ja, og det er jo det. Altså, fordi vi snakkede lidt om det der med, at... Ja, lidt længere. Det er fint. Er det din fucking rustvogn? Den er, ja. Fortæl mig lige, hvad fanden i helvede du tænkte, da du sagde en... Jeg skal have... Nå, det er sjovt, fordi vi har selv joket en million gange om det ikke kunne være fedt at fucking købe en ligevogn, ikke? Jamen, altså, du har simpelthen valgt at gøre det. Jamen, det var fordi, jeg synes, jeg manglede en varevogn, og så tænkte jeg, gider ikke give det lortekøringskaber fra en varevogn. Det kan du sgu da meget godt mene. Så tænkte jeg, du er uddannet hos Ford, så jeg kender lorten. Jeg ved mekanikken. Ja, den 256'er. 256'er. Ja, den slår du ikke ihjel, jo. Og det er jo igen, nu er vi tilbage til det, som jeg altid siger. De siger altid her på kanalen, at for mig, der tit og ofte, så synes jeg, at det fede, det er det der med at komme til sådan noget her, og så have en af de biler, der skiller sig ud. Du ved. Og så er jeg ligeglad med, om folk synes, det er det fedt eller ikke fedt, eller hvad det er, men du fucking lægger mærke til den her. Jeg så den her, da jeg stod og kiggede på en S6'er heroppe.
der spottede jeg den her hernede og tænkte, jeg er nødt til at ende hernede på en eller anden. Jeg skal lige vide, hvad fanden foregår der her. Øj, for satan. Hvad? Det var der en måde. Fedt, mand. De troede med at tage den. Politiet, eller? Ja, det svenske politi troede med at tage den der og sende den til danske, som, og så siger de, at de vil knuse det. Det danske politi vil knuse den. Seriøst? Hvis jeg dyftede her. Slap af, mand. Jeg holdt helt stille og roligt med motorhjelm med dem. Den kogte, det kunne man godt høre. Ja. Den er lige løftet. Det var, så jeg parkerede den, inden de kom. Jeg havde lyset tæt, men min ninja stod rode med dem. Så kommer de over, og så ville de lave en inspektion af den. Ja. Hvis der var noget galt med den, noget ulovligt på den, ville de så tage den eller et eller andet. Noget det. Jeg tror ikke svensk. Det var også lidt ulovligt bygge. Men så begyndte jeg at kigge hjem, så jeg har lige købt den der. Jeg ved ikke, om den er igen. Den er ikke indregistreret, så jeg teknisk set er den ulovlig at køre med. Ja. Så peger lige bagved, og skrot bagved, der er den autotrailer selv. Den er blevet fragtet på den der. Ja. Det blev læst af der, og den blev pålæst der. Ja. Så jeg har lige set at skifte dæk. Jeg skiftede dæk en time før, de to snakkede med mig. Ja, okay. At der så var dækrør inde i kabinen, det så var det, ja. Men de tror med at tage den og sende den til dansk politi, eller dansk politi knuse den, vil de godt ud af løgn, fordi det dansk politi kan ikke knuse bilen. Nej, nej, lige præcis. Ikke på, den måde der. Det bliver solgt bare aktion. Ja, ja, lige præcis. Så der er ikke, det fik du sådan... Det er privat grund, hvad vil du gøre? Ja, det har det. Det er det privat grund. Det bliver ejet af et eller andet større firma, eller en eller anden privat person, hvor firmaerne derinde juler så leger sig ind i bygningen. Og det er så fint. Jeg var ikke helt sikker på det. Altså, jeg var ikke helt sikker på, hvem der ejede parkeringspladsen præcist. Nej. Men det var ikke offentligt parkeringsplads. Nå jamen, så begrænser så, det jo på alle tænkelige måder muligheden. Så de sagde, at hvis vi kunne få afskæring op, så var til at tage værre. Så måtte vi gerne blive værre. Ja. Fuck, hvor sindssygt, mand. Hop in the car, watch it go vroom. Vroom. I told them all that I was soon. Soon. Know it's a child back in the womb. Yeah. Oh. Nyborg is crazy, og hvad fuck laver vi i Nyborg nu, lige pludselig? Der sker sindssygt meget, jeg ved slet ikke, hvad fanden jeg skal. Det er i hvert fald stadigvæk vlog 54. Lige nu, alle folk i Nyborg er fucking crazy. Det er fucking crazy, vi har... Ufrivilligt holder vi en meet and greet med fucking sprøde mennesker, der bliver lavet brænder til ære for os og alle mulige shit shit i det her. Oven i det har vi lige været til den vildeste julefrokost at spille, og jeg hader at spille julefrokost normalt gør jeg det slet ikke. Men det her, det var sådan en, hey, kan vi ikke booke Louis DK til at komme og smash en time fuld gas? Ej, bror, det er en af de ting, hvor man siger til sig selv, havde vi ikke filmet det, havde ingen troet på det. Så lad mig lige tage jer med tilbage til den julefrokost, vi lige har spillet, og så lad os se, hvad fanden den her vlog 54 ellers byder på den og været sindssygt indtil videre. Og lad os bare simpelthen ikke bare blive endnu mere fucking crazy. Tak fordi I følger med. Husk lige at like den her video. Og please del den på jeres sociale medier, så bliver vi glade og happy. Så få lige gjort det, og så lad os lige op tilbage, så skider med til en julefrokost, der vil fremad. Here we fucking go. Let me see you jump.
definitivt. Jeg tror sgu, jeg er nødt til at call den. Jeg gør det helst ikke foran de pikkerødder her, fordi så bliver de forvindt. Men jeg tror ærligt... Ej, de er nogle fucking pikkerød alle sammen. Men 100% oprigtigt, så tror jeg, at det her det er den sygeste julefrokost, der er miljøspillet. Ja, det mener jeg, og det er faktisk, vi snakker fucking over 20 år, men det her, det er fucking next level, man. Altså, hold da kæft. Hold da kæft. Videre til en ny dag, eller et eller andet. Vi skal videre på vloggen, for helvede. I er med på vlog 54, kan jeg lige fortælle jer. Du var bare galt, det her. Pernille har, lagt DNA på passagerersædet. Jeg er kommet flere gange, siden du ved over det her. Så hvis der er vodt, så er det mig. Og nu bliver det på sædet. Det er fantastisk. Perfekt julefrokost, det her. Er det ikke sindssygt? Det er sindssygt. Altså, jeg står lige og drømmer af. Ja, jamen... Herregud, det er jo værkstedsgulv, og som vi har set, så har de jo en mobil vaskemaskine, for den har jeg har kørt rundt et par gange. Det er noget med et eller andet med en partybus, eller et eller andet pis, og det er det bare hjernedødt. Det er det bare hjernedødt. Jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Hvad har sejtøren byer? For helvede, mand. Altså, hold kæft, der er flere og flere lækre mennesker her, mand. Jeg har haft det med. Hvad? Jo, jeg gør det. Hvis ikke I har været søde, så får I ikke gaver af de her smukke nisser. Nej. Ej, det er fandme, det er belastende, for jeg ved 100%, jeg har været et røvhul. Det ved jeg. Nej, tak. Du får ikke nogen gaver. Tak. Det er bare ærgerligt. Ja, det var et kortvarigt venskab, det her. Ja. Har du været arti? Ja. Er det rigtigt? Ej, det gemmer I. Det der sidder, der sidder 500 liderlige mænd derude, så jeg har. Seriøst, det går. Der holder jo ikke en eneste bil herinde, du ikke vil stjæle. Nej. Undtagen det der PK's A7, der står derom. Nej. Hvor gammel er du nu? Hvor gammel er du nu? 25. Ej, du tror, jeg har snakket med ham der. Er det ikke sindssygt? Det er det, jeg siger. Det er sådan, at jeg lærte dem at fucking kende, mand. Der er vitterligt ikke én ting, jeg ikke hader ved ham her. Jeg kender ham ikke engang. Hvis I vidste, hvad jeg fucking ejede, da jeg var 23 år gammel, ikke? Jeg gider ikke fucking kigge på en pæn fyr, der er 23 år gammel. Ej, en A7, og så står hans fucking kammerater. Nå, men han har også flere biler. Nej, han har ikke. Er der nogle gange, hvor du sådan nogle gange tænker, jeg smadrer ham snart? Ja, selvfølgelig har. Hver gang køber han lyst. Ja, lige præcis ikke. Ham, der gad jeg kraftedeme ikke var venner med, da jeg var 23. Det er simpelthen ikke. Flot fyr, sindssyge biler, båd. Fucking vandscooter. Nå, lad være med at have ham, drengene, de kraftede med mig cool. Tak for kigget, jungs, og fortsat god fest. Fordi jeg så den A7, og så prøvede, hvem fuck ejer den? Hvor var du der, 23? Ja, så jeg prøvede, jeg har lyst til at smadre ham der. Så du ved, ser han lidt trænet ud, ikke? Så prøvede jeg på at fejle hans kammer, sugar med til at smadre ham. Det gad de ikke helt. Så nu så bliver jeg nødt til at være venner med dem. On tour. On tour. Så det skal nok blive sjovt at klemme det her, Martin. Fordi du får så meget. Så meget lort. Du lyser. Ej. Det kan vi da også. Det er jo
Yd, yd, den lyd, det er kyllings håbefrid. Yd, yd. Vi kører hurtigt. Alt for hurtigt. Ej, det gør vi ikke. Det er bare gas. Og vi har seler på. Ej, stop med at fucking... Altså, de der ikke også, de har bare en fest. Jeg ved ikke, hvor kommer de der fra? Jeg ved det ikke, men han var pressemand. Ja, og han kunne lave et skilt til os. Vi skal så meget have et skilt, hvor der står Tim Lille. Er Martin væk? Martin er væk. Martin er væk. Stop med at blink. Miau. Au. Au. Heja. Hej Martin. Hvad jeg savnede lige på mig selv. Jeg tror virkelig, at firma for os noget i går, den har hypet os op. Ja. Vi blev vitterlig spurgt flere gange, om vi ikke ville med på min karthus og videre i byen. Ja. Og så blev vi faktisk også inviteret til juleaften i byen. Ja, de ville have os med i byen juleaften. Hvem går i byen juleaften? Og ja, det gjorde jeg også for nogle år siden. Hvad skete der ud af det? Jeg fik et barn. Men nå, nok om det. Og så blev vi inviteret til julefrokost næste år. Ja. Og vi blev spurgt, hvor vi holdt nytår hen, for de skulle viste os til Jylland der. Nej, de ville rigtig gerne se os igen. Ja. Ville de have, at vi skulle ses. Altså sådan, så vi sagde, at vi skulle komme til Assens. Der kom Martin. Martin Mewis, det er dæknavn. Martin Mewis. Og Mewis. Ja, så vi er ved taget til Assens. Ja. Hvor vi skal holde... Det kom vi til, Martin. Undskyld. Men fed aften. Mega fed aften. Ja. Ja, vi bare troede, vi skulle være hjemme med dig faktisk. Og jeg havde købt den. Ja. Den lidt rundt og hygge. Vi skulle bare sidde der og hygge. Drukket lidt. Og så Martin, han dokker os. Dokker ufattelig meget. Ja. Det er jo utroligt, han ikke havde slikket den med. Ja. Hvis han sagde, der var slikpenninger. Bum, så var vi kørt afsted. Og så havde vi selv betalt. Ja. Det havde vi faktisk. Ja. Så der var ingen slikkepinde, Martin. Jeg er faktisk skuffet. Det er meget dyrt. Det er meget dyrt. Skål, er du ikke lige med blokken?